svært at forklare. Det var en masse gamle ølkasser, og så var det nogle gamle bordplader, som var skruet sammen. Som en slags med nogle gardiner foran. Okay. Meget anderledes. Meget chill. Jeg havde det rigtig svært med det lige i starten. Så sådan, ej, nu er jeg blevet rigtig borgerlig. Jeg skulle lige vende, altså jeg synes det er rigtig fedt, ikke? Men jeg skulle lige vende mig til at have noget, der var sådan så fint, så dyrt eller sådan. Det var han jo. Det var godt. Jeg blev blod også, jeg blev mærkeligt. Du har selvfølgelig været i biografen, ja. Ja. Ah. Jeg forstår det nu. Jeg kunne forstå, hvor du var henne. Ej, men dengang i 80'erne, lige da der var blevet fundet det, eller der var kommet AIDS, ikke? Det var lige der, da jeg flyttede herud. Og så kan jeg bare huske, at min far han havde det sådan, at så havde jeg sikkert AIDS, når jeg boede herude. Okay. Det var ikke særlig sjovt. Altså, det blev jeg meget såret over, ikke? Altså, og han, det var ligesom sådan, ligesom at have pest eller sådan noget, ikke? Lige dengang det blev opdaget. Ikke? Så det var ligesom, hvis man havde SARS eller sådan noget nu, ikke? Eller mistanke for at have SARS, ikke? Det var sådan, jeg fik mig ikke af dig eller sådan noget. Sådan havde min far med mig, fordi jeg flyttede herud. Ja. Gider du ikke slå på fjernsynet imens? Gider ikke høre på det der bombe? Eller? Jeg er lykkelig for, at Pusher Street er lukket. Hele det skandinaviske marked, det var på Christiania. Ikke? Så der kom bare så mange mennesker for at købe hash. Og nu er det så decentraliseret, ikke? Så vi har ikke hele den der kundetilstrømning. Ikke? Altså vi har jo haft problemer med Christianshavnerne i årevis. Så der kom folk kørende, og så holdt de 10 minutter, så kørte de igen. Ikke? Altså der var, det var ligesom at hvis du placerer et stort center et eller andet sted, bum, og du har ikke tænkt på hvor mange parkeringspladser der skal være. Det er det samme. Der var etableret et kæmpe marked. Der kom jo simpelthen bare så mange mennesker, og det skabte total trafikkaos. Jeg er så træt af at snakke om hash. Jeg er simpelthen så ligeglad med hash, altså. Og når man bor her på Christiania, så er man tvangsindlagt til at have et forhold til hash. Altså, og det er bare... I 76, der begyndte junken og heroin og sådan noget at brede sig i hele København. Og politiet sagde til mange af de der junkier, at de kunne bare tage ud på Christiania. Det var en meget god taktik, sådan. Fra politiets side og sende alle junkierne ud på Christiania, der kunne de få lov at være i fred ud. Mm. Og det var en meget god måde at underminere det her sted på. Mm. Men jeg var med i jobblokaden og gjorde, hvad jeg kunne. Men der blev jo simpelthen holdt nogle råd, at vi måtte simpelthen forbyde alle hårde stoffer i Christiania, ellers ville det ikke overleve. Ville vi ikke kunne overleve. Alle dem, der var på junk, de blev, alle dem, der var mistænkt tanke om, der var på junk, de fik taget tisprøver, som man havde beviser. Og så fik de tilbud om, at de kunne komme på nedtrapning, og så kunne de, hvis de var junkfri i et år, kunne de få lov til at vende tilbage igen. Og hvis ikke de ville på nedtrapning, så måtte de forlade Christiania og lade være med at komme tilbage. Møde Slots- og Ejendomsstyrelsen, som er dem, som sidder og skal udføre den nye lov om Christiania i Christiania. Men de ved ikke rigtig så meget om Christiania, så derfor har vi tilbudt dem at få en rundvisning, så de kan se, hvad det er, de har mellem hænderne. Og det er så i dag, her kl. 11. Så vi er faktisk tre virksomheder, kan man sige.
Hvad betaler vi egentlig i brugslejen? Fordi vi har afgivet de der arealer til fjernvarmecentralen. For det hele? For det hele. Så har vi selvfølgelig den indre og udvendige vedligeholdelse. Regeringen og samfundet vil lave Christiania om til noget, de kender i forvejen. Så det bliver ligesom udenfor. Hele strammet til. Fordi vi hele tiden har skulle normaliseres. Ligesom her, helt i starten af Christiania, der kunne vi jo få lov til at boldre os. Og gøre tingene, og der var ikke nogen, der rigtig blandede sig. Og så skulle vi nedlægge, så skulle Christiania nedlægge. Det har vi sgu mange gange, ikke? Vi så hellere, man skulle prøve at seriøst at forske i, hvad er det for nogle resultater, der er blevet opnået igennem de her 33 år. Med det her sociale eksperiment, som har fået lov til at blomstre igennem det her historiske forløb. Og at prøve at drage de erfaringer, som der er blevet gjort. Og fordi de er unikke, det tror jeg, det er. Og det tror jeg, man vil kunne bruge i alle mulige andre samfundsgrupper eller andre dele af samfundet. Det må man kunne drage nytte af. Den er lidt større end hende, kan jeg se. Det er sådan en... Se her bagpå. Den kan jeg arbejde videre med i morgen. For nu skal vi til møde. Vi har været under en særlov, så vi skulle ikke følge normale love. Men nu er der blevet lavet en ny lov, som siger, at nu skal vi følge alle normale love og regler. Så der er sådan en hel masse ting, der skal gøres. Som sagt, jeg gider ikke gå ind i en opgave, som jeg ikke kan løse. Fordi folk de bliver pisse sure og siger, at men det har jeg ikke hørt om, det vil jeg ikke, hvis jeg ikke noget med at gøre. Så gider jeg, hvor skal jeg stæde sig rundt på Christiania på den far? Du kan jo starte med de folk, hvor du regner med din velvillige. Nej, vi må gå i gang med i 2 uger. Så er det fordi, vi prøver at opnå at få helt registrering over hele Christiania. Både til os selv. Det er en fin nok ting for os selv at få os. Det er slet ikke det. Men det skal være forberedt ordentligt, ellers gider slet ikke gå i gang med. Vi skal måle alle bygningerne. Hvor mange kvadratmeter boliger, erhverv og institutioner. Nej, men der var solen på. Om de lavede træ og murværk og sådan noget. Yes, vi ses. Hej. Dem, der deltager til møder, det er dem, der tager ansvar og bestemmer. For det er helt naturligt, at når mange mennesker bor sammen og skal finde ud af at få et sted til at fungere, så bliver man jo nødt til at etablere nogle strukturer. Altså, man bliver nødt til at lave nogle grupper, som arbejder, som kan bestemme, og der bliver nødt til at være nogle penge til det, og altså, det bliver man bare nødt til at lave. Ellers så tror jeg, så ved jeg ikke, hvordan det ellers ville være, altså. Det tror jeg i alle sammen. Nødt til at organisere. Det er kjøttbollerne, der kører her. Ja, det er meget individualistisk samfund samtidig også. Det er det altså. Ja, det er det. Det er rigtigt. Altså folk er virkelig sig selv nærmest også. Det er sådan en mystisk blanding. Jo, det er meget paradoxalt, og det fungerer heller. Det vil Gud ikke alle, der er meget kollektivt. Orienteret herud overhovedet, ikke? Kollektiver og sådan noget. Der er ikke så mange kollektiver heller ud med, som der var før. Altså før, altså, jeg var jo ikke, da det startede. Men altså, der var det jo helt sådan, der troede man på verdensrevolutionen, og Christiania var en del af det.
Altså, nu er jeg sådan lidt mere pragmatisk. Det er ikke en verdensrevolution, og det skal ligesom fungere og sådan noget, ikke? Altså. Og da folk flyttede herud, der var de jo unge. Altså, der var de jo i 20'erne, så mange af dem, ikke? Og nu er de så 50-60 år, ikke? Dem, der er blevet. Og det er jo et helt andet stadie i folks liv. Altså, det påvirker jo folk. Så det er da meget anderledes. Og fra Pusher Street af, hvor de laver de her arrangementer, hvor de laver de her techno-arrangementer, og de fyrer musikken af, og synes, de er åh, så overrevolutionære, ikke? Og jeg mener, vi er lidt andre, vi har bare sådan, åh, sluk dog, det er lort, ikke? Altså, og alle naboer, ikke? Hvor man har sådan, og hvor man måske i langt højere grad tidligere havde forståelse for den der slags, ikke? Og det er sådan, at det bare ikke i dag, vel? Altså, og det er også en helt anden kamp, ikke? Der er jo ikke, jeg husker, jeg siger det. Det er en anden slags musik. Ja, det er en anden slags musik. Men så er det måske en guitar. Og klimpet rundt om et bål med nogle bongotrummer. Og nu er det bare techno derudaf, for jeg ved ikke, hvor mange watt. Altså, det er jo ren lydtager. Det er bare super lidt. Ja. Men vi skal sammenligne det. Og det er sådan en kæmper om det var kun. Kan vi ikke synge det der, glad? Min mor er rigtig sur. Hvorfor er ikke sådan, at du er hjemmefra? Hvorfor er du for? De larmer. De larmer. Det er jo ligesom, når man går ind i Christiania, så er det jo ligesom, jeg ved ikke, man går to takter ned i tempo, eller altså det er ligesom, tiden går bare langsommere herude, eller sådan noget. Der er ligesom mere tid. Så man går ud i byen, så der er trafik og cykler og højt tempo, og når man kommer her til en lille, så står der sådan en eller anden, der spiller guitar, og så kører der en trap. Det er sådan ret special. Altså, hvis det blev normaliseret på den måde, at vi ikke havde råd til at bo her mere. Andelsbolig, et blanding af andelsboliger og ejerboliger og lejerboliger og socialt boligbyggeri og sådan nogle ting. Altså, så er Christiania død. Så vil Christiania dø. Hele tanken, Christiania vil dø. Bare kampen herude nu, det består i, at de svage skal have lov til at have et ordentligt sted at bo. Congratulations! Det er trods alt fødselsdag. Just as she